Her kan man se en skabelon af en SWOT-analyse, som består af interne forhold og eksterne forhold, og under interne forhold, der er der de stærke sider i en virksomhed og de svage sider. Under de eksterne forhold er der muligheder og des trusler. En virksomhed sætter sådan her opstilling op for ligesom at se, hvor mange stærke sider de har, hvor mange svage sider har, og sådan, så de ligesom kan se deres gode og dårlige sider. Her kan man se en analyse af en virksomhed, kun for de interne her, som er de stærke og svage sider. Der kan man se, hvad de har stillet op, hvad de synes, der er deres stærke sider og deres svage sider. Nede under de stærke og svage sider vil der stå muligheder og trusler, som er i de eksterne. Når det er i de eksterne, vil det sige, at de ikke selv kan lave om på dem. Det kan man godt i de interne.